Hej alle sammen, og velkommen til. I dag er det Gustavs fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Men han har alle vennerne på besøg, så det bliver lidt besværligt. Og lave YouTube. Så derfor. Måske være første uge. Nej, to gange om ugen kommer jeg måske til at lave YouTube. Jeg ved det ikke. Men så skal jeg også have nogen på besøg. Det. Der er problemet. Fordi Gustav, han skal jo bare hele tiden se Star Wars inde på sit værelse. Så derfor, hvis der er nogen af mine venner, der ser med her, skriv i kommentarerne. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Og det var det. Vi ses, og alt det der.